Det er dag den 16. januar år 2004. Og velkommen til Seniormagasinet. Og der skal vi tegne et portræt af Birte Pilgaard Jørgensen. Ja. Og Birte, kan du fortælle mig dit fulde navn og hvornår du er født? Ja, jeg hedder Birte Jytte Pilgaard Jørgensen. Og jeg er født 01.11.1928. Det var et godt årstal. Der er jeg også født. Det er fedt. Birte, hvor er du født hen? Jeg er født i Esrumgade i København, hvor vi boede i nummer 9. Ja. På sådan noget, der hed en mansarlejlighed. Ja. Og det var jo snart noget med lidt udbygning. Ja. Birte, hvor bor du i dag? I dag bor jeg nede på Tranekilde Strandvej nummer 72. Det er nede af Sivne? Ja, det er det. Ud fra Frisvej, vil jeg sige. Skal vi lige vide om din far? Hvem er din far? Min far, som hed Kaj Jensen, han var ansat på Statsbanerne, som det hed dengang. Hvornår er din gode far født? Han er født 1608-96. Så er han nok død også. Han døde i 82. Ja. Så må vi det samme vide om din mor. Min mor, som hed Hilda Jensen, født Andersen. Min mor var svensker, og også født 03-11-96 og døde i 1987. Ja. Så skal vi høre lidt om dit barndomshjem, lejligheden. Hvor stor lejlighed havde I? Vi havde to værelser med kakkelovn og en dejlig lejlighed. Og det var på Nørrebro. Ikke? Var der toilet? Der var toilet. Det var der. Det var moderne. Ja, det var det. Men der var kun toilet. Og alt vask, det foregik i køkkenet. Ja, der var ikke badeværelse, så nej, I kunne gå i bad. Nej, det var der ikke. Hvor lang tid boede den lejlighed? Jeg tror, vi boede der i hvert fald, så jeg skulle begynde at gå i skole. Og der gik mine forældre og kiggede på lejlighed ude på Bispebjerg, nærmere betegnet Sadelmærvej nummer 8. Det er ikke helt oppe på bjerget. Nej. Men der var vi oppe, og mor og far gik meget tit derop for at kigge på de lejligheder. Der var nemlig to altaner, og der var brusebad, og der var centralvarme. Ja. Det var der ikke i lejligheden på Esrumgade, der var der sådan en gammeldags kakkelovn. Så fik dine forældre en lejlighed derude? Så fik vi en, men det var altså også en toværelseslejlighed. Kan du huske, hvor I gav husleje derude? Jeg tror, det var i starten gav vi 69 kroner om måneden. Ja, det var mange penge dengang. Ja, det var det. Fordi dengang var man jo ikke så godt betalt inden for staten, hvor min far arbejdede. Hvad lavede din far inde på Statsbanerne? Han kørte tog. Han var det, man kalder lokomotivfører. Ja. Og så senere, så blev han nede ved hovedbanen og var dernede fast. Du sagde, at han blev arrangermester? Ja, det gjorde han. Men det var så senere her? Ja. Og hvad lavede din mor, som var svensker der? Min mor, hun gik hjemme, men så da vi flyttede, så tog hun da jeg også var blevet større, så tog hun et job inde i Tilskærne, hvor hun var ansat i deres magtcenteri. Ja. Og det vil sige, at du aldrig har gået i børnehave for eksempel? Nej, jeg kender ikke til institutioner. Nej. Anden fra mit arbejde. Ja, men det kom du så også til at kende til rigeligt. Ja. Det vender vi tilbage til. Ja. Nå, til mor, hvordan gik det til, hun kom til Danmark? Ja, hun boede i Sverige, i Trelleborg, som ligger i Sydsverige, næsten nede ved Ystad. Ja. Og så skulle hun til Danmark, det skulle man åbenbart dengang, og arbejde. Så hun arbejdede ude i Peter Lifts hus som servitrice, og der træffede min far som min mor. Ja. Og så blev hun her i Danmark. Birte, fik du nogle søskende? Nej, jeg er enebarn. Og jeg må indrømme, jeg har et forkælet enebarn. Ja. Nå, altså, meget det at komme ind på, hvor meget du blev forkælet. Men du blev altså forkælet? Det gjorde jeg, det må jeg sige. Hvem opdrager dig, far eller mor? Det var jo nok mest min mor, fordi min far jo lå og kørte rundt. Dengang kunne man jo ikke komme hjem om aftenen, som man kan nu, der er hurtigere forbindelser. Så der var jo nogle gange, hvor han var, hvis for eksempel han skulle op til Frederikshavn, så kom han jo ikke hjem før, et par dage efter. Men så var han da også helt afgjort, ikke? Ja, så er der jo også dengang noget afspacering, så han kunne blive hjemme, ikke? Jo, der var ikke så meget afspacering dengang, vel? Men når han så var hjemme, så var der også noget med, at vi sad og sang sammen. Fordi jeg fik jo selvfølgelig lært svensk, men min far syntes jo også, at jeg skulle lære nogle danske sange. Men jeg forstod på, at du har fået en god fast opdragelse. Det har jeg. Jeg ved godt, min mor hun var streng, men hun, jeg vil sige, hun var sød og dejlig.
Og du har aldrig fået det, vi kaldte en rigtig god gammeldags indfuld? Nej, det har jeg ikke. Jeg har måske fået en engang, men det var vist ikke noget. En vinge? Ja. Der blev bare sagt, at hvad man skulle, hvad man ikke skulle. Ja. Og så lystede du? Og man hørte jo efter. Men i den gode opdragelse, du fik, der var også noget, der hed dans. Du begyndte at danse hurtigt. Ja, da jeg var 3,5 år, så skulle jeg gå til dans. Det skulle man jo dengang. Og jeg synes, det var det mest rædselsfulde, at skulle gå til dans. Og min mor og mig, vi gik jo ned til, dengang hed det Tivolis Legecenter og Legeonkel. Der gik jeg til dans ned på Fasanvej. Og den første måned, der ville jeg absolut ikke ud at danse. Men min mor gik troligt ned med mig hver gang. Og så endelig til sidst, så skulle man lege lidt. Og så hoppede jeg lige med på vognen, og så var jeg der. Ja, så blev du interesseret i det? Ja. Så var jeg i fuld gang. Og det vil jo sige, at jeg havde danset fra jeg var 3,5 år. Var det almindelige skoledanser? Eller var der, du snakkede sådan om folkedanser og ballet? Der var både ballet og folkedans og almindelig dans. I den samme undervisningstime der? Nej, det var forskellige dage, vi skulle gå til det. Så mor, hun rendte med mig derned. Ja. Flere gange om ugen. Ikke? Hvorfor tror du, din mor gjorde det? Jamen hun synes, det var jo nok inden dengang, som man kalder det. Ja. At man skulle gå til dans. Det skulle børn dengang. Men altså, jeg forstod en pige med en dreng. Det skal ikke være sjovt for en dreng at gå til dans der. Jamen, der var drenge dengang. Der var det nok mere moderne, end det har været årene fremover. Men de har været så små, så de ikke kan protestere, ikke? De har ikke ture. Nej. Tror jeg. Nå, den nye lejlighed der, fik du ej værelse der? Nej, det var også en toværelseslejlighed på Sadelmærvej. Du sov i bindenden så, eller? Jeg sov i revnen en gang imellem, men ellers så blev jeg jo smidt ind i stuen. Ja. Når min far ikke var hjemme, så lå jeg jo selvfølgelig inde i soveværelset, men ellers så blev det i stuen, ikke? Ja. Hvad med lompenge? Fik du lompenge? Nej, det fik jeg ikke noget af. Nej. Men hvad med din familie fra Sverige? Så kom de en gang imellem? Ja, min mormor kom jo af til, og jeg havde jo onkler og tanter, som kom herover. Vi må lige have introduceret din mormor. Hvad hed din mormor? Hun hed Matilda Andersson. Ja. Og så boede selvfølgelig i Trelleborg, ikke? For du har også et godt billede af din mormor. Ja, det har jeg. Hun var en meget, meget sød dame. Ja, min morfar var jo også, eksisterede jo også og var med. Men han var sådan lidt en egen person. Ja, lidt fjerner for dig. Ja, og nok sådan noget med, at han stod op klokken 4 om morgenen og gik tur i Trelleborg, for han skulle ud i luften. Han var snedkermester, så han havde sit eget værksted. Skulle du have noget frisk luft inden han? Inden alle. Gik ned i Lindendampen? Ja, simpelthen. Men de kom tit på besøg, så? Ja, jeg havde en onkel, der kom her tit. Fordi når der var boksekamp, så skulle han herover og se boksekamp. Og så måtte vi jo ned og hente ham ved båden. Det var jo dengang i Havnegade. Ja. Og så det, han var tit her og se de der boksekamp. Og min mormor var jo selvfølgelig meget, men jeg havde jo også andre onkler og tanter og kusiner, ja, som kom over, hvor de boede hos os. Ja. Og så havde jeg jo nogle legekammerater der, ikke? Ja. Mine kusiner. Og jeg har så stadigvæk kontakt med en af mine kusiner, som nu bor i Denver i Amerika. Ja. Som kommer herover hvert år næsten, ikke? Og Birte, nu kan du gå og lege med, nu må du i skole. Ja. Hvorfor gik det hen? Der var vi jo så flyttet til Sadelmærvej. Så kom jeg til at blive meldt ind i Frederikssundsvejens skole. Fordi der var Bispebjerg skole var besat, så jeg kunne ikke komme ind der. Så jeg startede 4-3 år. Hvad besat? Hvad betyder det? Altså, der var ikke plads. Nå. Der var ikke flere pladser til os. Husk på, dengang var der 28 elever i klassen. Ja. Og så kom jeg på Frederikssundsvejens skole og startede der i 3 år. Og så blev Grundtvigskolen bygget, og så skulle jeg derover fra 4. klasse. Ja. Så der gik jeg så, og der var jo ikke så langt til skolen, som der var til Frederikssundsvejens skole. Du har fortalt noget om, du var venstrehånder. Hed det kajthånden dengang, eller hed det? Der hed det kajthånden, ja. Det er rigtigt. Det var et skældsord. Ja, det var det jo faktisk, ikke? Fik du smæk eller tæsk for det? Nej, jeg fik bare bestemt at vide, at jeg skulle skrive med højre hånd. Ja. Og alt skulle foregå, og jeg blev tvunget faktisk til det. Og det gør, at jeg i dag skriver med højre hånd, men jeg laver alting med venstre hånd. Ikke? Så nu er jeg venstrehåndet. Du er multihåndet, så. Og jeg kan huske, at jeg sad derhjemme og skrev nogle i'er. Dengang havde man spisebordet midt i stuen. Ja. Og så sad jeg og skrev nogle i'er med højre hånd. Og så tog jeg en gang og tog blyanten over i venstre hånd og skrev de der i, og så kom min mor ind og sagde,
det er den anden hånd, du skal skrive med. Så smed jeg blyanten på gulvet, for jeg tænkte, så kan hun selv lave sit skidt selv, sagde jeg. Så gad jeg ikke det mere. Jeg havde lidt temperament, det må jeg indrømme. Og det har jeg stadigvæk. Var det de år, du også kom ind i Politikens Børneteater? Ja, da jeg gik til dans hos Tivolis lejeonkel og lejetante, der havde de noget hver søndag i vinterperioden, hvor man var inde og optræde i Politikens Børneteater, hvor vi spillede fra kl. 16 til kl. 18, hvor publikum kunne komme. Hvor foregik det hen? Det var inde i Politikken i selve deres. De havde noget, der hed en foredragssal. Ja. Og der opførte vi forskellige stykker. H.C. Andersens stykker mest. Svinedrengen, Lille Idas Blomster, hvad havde vi mere? Vi havde Kejserens Ny Klæder, vi havde mange forestillinger. Og der må jeg sige, Tivolis lejetante, hun syede alle dragterne selv. Og det var jo spændende alt det, vi lavede der. Og det er klart, det gjorde jo også, at det gav et vist socialt indblik i os alle sammen. Ikke? Ja, det kan også være et netværk med de andre her børns. Vi var jo mange. Der var jo tit 50-100 børn, der var med. Men de kom fra hele København, gjorde det? Det var nok mest dem, der gik til dans hos Tivolis lejetante og onkel. Ja, ja. Jo, det var naturligt nok. Ja, men vi havde blandt andet sådan en som, hvad hedder han, Preben Kaas. Han var med derinde også, ikke? Ja, det var dine kammerater? Ja. Birte, vi må lige vende tilbage til skolen igen. Hvordan gik det? Kunne du følge med i skolen? Det gik da godt nok. Men altså, jeg havde jo mine store problemer med det der med at skrive med højre hånd, ikke? Ja. Men ellers så synes jeg, at det gik meget godt. Ja. Men vi må lige have dig konfirmeret før, for du fortsætter i skolen, så kan vi vende tilbage til. Men hvornår blev du konfirmeret? Jeg blev konfirmeret i 44, tror jeg det var. Hvor? Eller var det 42? Ja, 42. Der 42. Blev jeg konfirmeret, og vi er lige gamle. Ja, okay. Ja, der blev jeg konfirmeret, men jeg blev konfirmeret i Sankt Stefanskirken. Ja. Vi hørte jo til Grundtvigskirken, men jeg ville ikke derop, fordi jeg havde mistet en skolekammerat, som var gået under isen, og som vi var op til begravelse til, og så ville jeg ikke derop i den kirke. Det kan jeg godt forstå. Det var lige for mig for dig. Ja, og så må jeg også sige, at mine forældre blev viet i Stefanskirken. Ja. Så jeg synes, jeg skulle følge det. Ja. Det var jo under krigen der. Hvordan foregik det så med gæster og... Ja, vi havde jo gæster selvfølgelig, og de blev inviteret lidt sent, for der var jo udgangsforbud. Og så blev der jo lavet mad og hvad man skal og alt det der. Hele soveværelset blev ryddet, så folk kunne sidde derinde. Birte, de unge mennesker her, som hører på os nu her, de aner ikke rigtig, hvad udgangsforbud er. Birte, hvad er udgangsforbud? Ja, det blev vi også sige, at man fra kl. 23, tror jeg det var, ikke måtte gå ud mere. Så skulle man blive indendørs. Det var altså noget, tyskerne besættelsesmagten. Det var tyskerne, der forlangte det, ja. Og så kunne man ikke gå ud igen før klokken... Var det kl. 6 om morgenen, så fik man lov at gå ud, og så gik gæsterne. Men altså, der var jo bare, de blev natten over, og så overnattede, eller hvad vi fandt ud af. Ikke? Ja. Men det var det, man skulle gøre, ja? Jamen, sådan var det jo. Det var jo den måde, man kunne have gæster på, ikke? Ja, for de offentlige transportmidler, det var klart. Ja, der var jo heller ikke noget. Det stoppede jo også på grund af udgangsforbuddet, ikke? Kan du huske, hvad du fik i gave der? Når du var en forkælet pige? Ja, jeg tror, jeg fik jeg ure, og fik jeg... Ja, jeg fik mange ting. Jeg ved ikke, kan jeg huske det? Uger og... Hvad med cykel? Jeg fik også en cykel, ja. Det plejer at være det, man fik dengang. Ja, det fik jeg også. Det er rigtigt. Nå, så har du så fortsat skolegang, efter du var konfirmeret? Ja. Fortæl lidt om det, Birte. Der skete jo det, at Grundtvigskolen blev besat af tyskerne. Så vi kunne ikke gå på Grundtvigskolen mere. Og det var mit sidste skoleår. Det vil sige, at tyskerne flyttede ind på skolen? Ja, så vi kunne slet ikke være der mere, vel? Så blev vi henvist til at gå på Hillerødgade skole. Og som jo var et stykke vej fra, hvor vi boede. Men vi var kun tre piger fra Grundtvigskolen, der gik derover. Og så den sidste klasse, det foregik der med fire mellem. På Hillerødgade skole. Ja. Og hvor man så også havde noget... Dengang havde vi også prøvet på at få noget maskinskrivning. Men det foregik ud på Katrindal skole, og så tilbage igen til Hillerødgade skole. Nå, det var lagt ind i timerne? Ja. De ville godt prøve, hvordan det var. Du var, visker mig i øret, at du fik en flidspræmie. Hvad er det for noget?
Jeg fik et ur i flidspræmie på Hillerødgades skole, ja. Skidt være med uret med den, det var jo meget værd. Jamen, det var jo en stor oplevelse, det var det da. Det var jo, da alle elever var samlet i gymnastiksalen. Ja. Så blev man kaldt op, og jeg vidste det ikke, det må jeg så sige. Så det var jo en stor oplevelse, og min mor og far var jo selvfølgelig glade for det. De var ikke inviteret med derovre? Nej, det gjorde man ikke dengang. Nej. Der var det kun børnene. Det havde været godt, hvis de var med os. Det havde da været sjovt. Jo. Det havde det da. Hvorfor fik du... Ja, det siger jeg ordet med, altså. Du var flittig til fagene, eller? Åbenbart. Ja. Det må jeg have været. Nå, men det, jeg var altid det med, at man skulle læse, og jeg skulle passe min lektie. Ja. Og det kunne jo godt være lidt svært indimellem, hvor man rendte til dans hver dag. Ikke? Ja. Så, og så skulle man jo også, ham man dansede med, skulle man jo også lidt træne lidt med. Hvem dansede du? Har du et eller andet navn? Vi har jo et billede her nemlig. Ja, han hedder Erik Vognbjerg. Han var en af dem, ikke? Ja. Og vi skulle træne, for hvis vi skulle på turneringer og sådan noget, ikke? Så var det jo vigtigt, at man også lige fik trænet lidt sammen. I var turneringer inde i byen, eller? Det var rundt omkring, ja. På forskellige danseskoler. Ja. Det taler vi meget mere om bagefter. Nu skal vi lige have dig ud af skolen. Du gik ud som 16-årig så? Ja. Og det var så midt i krigen der. Der var jo, ja, det kan man godt sige. Det var næsten slutningen af krigen, ikke? Det var det faktisk. Det har så været i 44. Ja. Kan du huske nogle erindringer om krigen der? Der var nogle meget kedelige episoder, blandt andet der, hvor vi boede på Sadelmagervej, hvor vi op på Frederiksborgvej, der blev stillet en kanon op på Frederiksborgvej, som blev fyret op imod Bispebjerg, nærmere betegnet op ved... Hvad hed det, op, næsten op ved kirkegården. Og der kom et ægtepar cyklende med et lille barn på bagsædet, tror jeg nok det var. Og de blev altså ramt af den her kanon, og blev ligesom klasket op af væggen. Det var lidt uhyggeligt. Var det et eller andet repressalie, eller det ved du ikke noget om, hvorfor man gjorde det? De gjorde det bare. Ja. Fordi det var også, når du stod i kø efter franskbrød, for eksempel hos bageren søndag morgen, så var man jo også lidt nervøs, fordi... Ja. De kørte jo frem og tilbage. Jo. Nå, nu er du blevet voksen der, du er 16 år. Hvad skulle du så til at lave? Så blev jeg jo kontorelev. Og det blev jeg først i noget, der hed Dansk Spareselskab. Men så kom jeg videre, der var jeg kun et år, det var ikke rigtigt det, jeg havde tænkt mig. Så kom jeg i Pensionsforsikringsanstalten. Ja. Det var så 17 år? Ja, hvor jeg så var der og var i lære der. Ikke? Kan du huske, hvor du fik i løn der? Jeg fik 125 kroner, ja. Det kan jeg meget tydeligt huske, om måneden. Var det din egen, eller skulle du hjem og betale derhjemme? Nej, jeg skulle ikke betale noget derhjemme. Fordi så begynder jeg jo, som det nu nok ved, at læse til danselærer. Ja. Og det skulle man jo læse til. Gjorde du det? Det gjorde du i 1950, eller hvornår begyndte du det? Ja, det har været lige et par år efter, at jeg bliver ansat i pensionsforsikringen. Og det koster altså penge? Det kostede 125 kroner om måneden at læse. Foruden at du dansede på liv og løs hele tiden? Så skulle man jo være der hver aften. Og der var jeg fra klokken var 18 til klokken var 23, der var der undervisning. Og der skulle vi være der altid. 5 eller 6 dage? Hele ugen, og også både lørdag og søndag. For vi skulle være med til dansangerne også, det var der jo der. Ikke? Og der var jeg jo så også heldig, der var der en, jeg dansede med, som hed Svend. Og vi var med i nogle af de der, jeg var med til en landskamp mellem Sverige. Nej, slutter. England og Danmark. Nå, så var du dygtig, kan jeg forstå. Men så måtte jeg ikke mere, fordi når man så er anden års elev, så må man ikke turnere. Nej, så er du professionel, ikke? Ja. Ja. Det var jo nogle lange dage, du havde så. Ja, ja, men man var jo ung, og man kunne jo bare det der, og det var jo bare mig. Jeg skulle jo være det der. Hvornår begyndte du at holde drengene i hånden der så? Du var jo sammen med mange flotte unge mennesker der. Det gjorde jeg jo også meget tit også der. Da jeg var stor pige, og også her, og på skolen i øvrigt også, fordi vi havde jo noget, der hed, at man kom ud til nogle koncerter. Der var jo også nogle drenge, man lige så skulle sidde op og ned af. Der var en eller anden, du snakker om en, der tog til Amerika, en af dine gode venner? Ja, det var en, som også uddannede sig til danselærer, men han tog det kun på én sæson, det kunne man godt. Ja. Og så, fordi han skulle rejse til Amerika, og jeg har sådan lidt forbindelse med ham endnu, ikke? Nå, så har han godt haft sin uddannelse færdig, selvfølgelig. Ja, og han arbejder så over i Amerika, ikke? Ja. Og har nogle skoler derovre, ved jeg. Når nu I var lærer og læste til danselærer, så skulle I så også danse med de elever, der var i overskud eller et eller andet, der var for dumme til at danse eller noget? Nej, det var jo dem, vi fik, der ikke havde nogen at danse med. Det er klart. Ja. Og så skulle vi jo danse med dem, ikke? Så det var jo derfor, vi var der, ikke? Så du blev trådt nu over til andre. Det gjorde jeg. Men husk på, vi var jo nogle af 30 aspiranter dengang. Men
Jeg gik jo hos Carlsen, ja, som var Danmarks bedste og største danseskole på det tidspunkt. Det hed jo, der er 117 danselærer, men kun én Carlsen. Og så var vi jo rundt forskellige steder. Han havde jo både i Vestervoldgade, Store Kongensgade og på Østerbrogade. Og det var så også, hvad man uddannede sig til. Nå, forskellige genre indenfor. Jeg var jo også med til noget ballet, og vi skulle også have noget akrobatik. Det var ikke lige mig vel, men altså, vi var med og fik undervisning i det. Ja. Så det var sådan alt muligt. Børnedansede jo selvfølgelig meget, ikke? Men det var så i de år der, du træffede en, der hed Kaj. Og der må jeg jo så lige sige, at jeg blev så lærer på den danseskole, da jeg var færdig med min uddannelse, ikke? Nå, hos Carlsen. Ja. Så jeg havde mest med det der lokale i Vestervoldgade at gøre, hvor jeg så var fra klokken var 10 om formiddagen til klokken 23 om eftermiddagen, om aftenen. Det var lang afstand. Ja, men det var det jo. Men vi må lige præsentere Kaj. Hvem er Kaj? Kaj, det var min mand, som blev hed mand. Ja, blev min mand, som hed Kaj Pico Jørgensen. Ja. Og som desværre er død, men vi skal lige, hvornår er Kaj født? Han er født den 16. februar 1918. Der var 10 års forskel på os, ikke? Og hvornår blev I gift? Vi blev gift i 55, februar 55. Ja. Du sagde, Kaj var også danselærer? Eller? Jamen, han uddannede sig til danselærer, og det vil sige, at jeg havde ham som aspirant, og deraf kom bekendtskabet, ikke? Men Kaj havde jo et job på siden af, ikke? Eller? Han var ansat hos sin far, som havde cykelfabrikken, hvor de lavede Monark og Crescent cykler her i Vanløse. Det var hans fars fabrik, og der arbejdede han. Men så kom han over i en medicinalfirma, og hvor han var en af de øverste i den afdeling. Ja. Det kommer vi lige tilbage til. Der var også noget med, da I blev gift, I startede så i en danserskole, der og Kaj? Ja, men da vi blev gift, der boede vi også på Bispebjerg. Men så flyttede vi videre til Lysøjgårdsvej og fik en større lejlighed. Dengang kunne man jo kun få en etværelseslejlighed, fordi jeg ikke var gravid. Ja. Og så flyttede vi til Lysøjgårdsvej i Valby, men fandt så det her hus nede i Ishøj. Ja, nu går vi lige lidt for langt fra. Ja. Du sagde, at du var ikke gravid, ikke? Blev du gravid? Nej, desværre, vi fik ingen børn. Nej. Så lige på plads? Ja, der var. Og vi så købt i villa ved Sivne? Ja, det gjorde vi. Og den var vi inde at se på, og jeg sagde... Hvornår var det, Birte? Det var i 61, vi flyttede derind. Og det hus, jeg bor i nu, det sagde jeg dengang, vi var inde at se det. Det skal være det her hus, fordi den vender lige ud til Frisvej. Du er en af de få så på det område, der bor der? Vi er ikke mange tilbage, nej. 3-3. Ja, det tror jeg også, vi er. Der bor der hele tiden? Ja. Birte, hvad gav I for sådan en villa dengang? Der gav vi 85.000, ja, med 10.000 i udbetaling. Ja, hvor stor er det? Det er 100 kvadratmeter. Ja. Så kom vi her ud til stranden til Sivne, jamen så skulle du starte så danseskole herude? Ja, da vi havde boet her et års tid, så begyndte jeg danseskole herude på Jægerkrogen. Men samtidig havde jeg jo en danseskole ude i Holte, i Gammel Holte, som jeg havde haft i flere år forinden, mens jeg også var lærer hos Carlsen. Og så tog vi det og lavede danseskole herude på Jægerkrogen. Og det var meget, meget spændende. Der var ikke så mange mennesker, som der er nu. Men jeg synes, vi havde nogle gode skoler. Hvor mange elever havde du, tror du? Jeg tør ikke sige det, men må ikke, der har været cirka 1.500. Der var også mange voksne, vi havde ægtepar. Ja, du har forskellige hold, så? Ja, det var... Ja, Kaj var med det også, jo. Ja, ja. Der kom han om aftenen, efter han havde været på arbejde. Så tog han nogle af de hold, der var tilbage. Ja. Hvor jeg havde været der hele dagen fra klokken 2 af. Ja. Hvor andre steder I opererede herude med danseskole? Jeg mener, vi startede noget nede ved stranden. Strandens Boldklub? Ja, der tror jeg nok, vi startede, men det var åbenbart ikke nogen succes, så vi bibeholdt den der på Jægerkrogen, som jo var en god skole, synes jeg. Hvem var Grumand dengang? Hilskov måske? Det var Hilskov, ja. Rigtigt. Du
fortælle også om, I, både dig og Kai, I var dommer ved nogle konkurrencer. Ja, han var jo altid ude at være dommer, og så måtte jeg jo med også nogle gange, og nogle gange blev jeg jo også sat til at være dommer rundt omkring. Han var meget for eksempel inde i Tivoli om sommeren, hvor der var, jitterbug dengang, og det var rigtig jitterbug, ikke? Og der var han tit dommer, men rundt omkring var han dommer. Hvorfor? Var Kai dygtigere end dig, siden han var dommer? Nej, det må jeg indrømme, det havde ikke rigtig min interesse. Nej. Han syntes, det var dejligt og spændende, og det synes jeg også. Men det gjorde jo også, at han rodede sig lidt for meget ind i noget, ikke? Ja. Var Kai også politisk interesseret? Meget politisk interesseret, for fra hans barndomshjem har han været KU'er. Ja. Og kommer herned, og hvor man så også har sådan en konservativ forening. Og det skal han jo høre foredrag om, og alt det der. Og jeg synes, han blandede sig lidt for meget. Så jeg hævde ham i jakken hver gang og sagde, sæt dig ned og ti stille. Men det gjorde han ikke. Det gjorde Kai, ikke? Og det gjorde altså, at han blev formand, ikke? Og var meget aktiv inden for det også, ikke? Var de med byrådet på det tidspunkt? Nej, det hed ikke, jo. Der hed det ikke byrådet. Det hed Sognerådet. Der hed det Sognerådet, ja. Det var mens Eriksen. Ja, kan det er Eriksen. Ja, fra han Sønderborg. Var Sognerådets formand, ikke? Men du har måske aldrig været politisk interesseret? Jeg er ikke politisk interesseret, det er jeg ikke. Men jeg kom jo ind i noget her også, på grund af, ja, jeg ved ikke hvorfor, men hvor jeg gik rundt dengang og var i børneværnet, som det hed dengang. Ishøj. Og det var jo på grund af, når enlige mødre fik børn, så var det kutyme dengang, at man skulle besøge dem. Og indimellem var det måske nok lidt uheldigt, fordi det var også nogle af mine elevers mødre, ikke? Men jeg måtte jo forklare dem, at jeg havde tavshedspligt. Ja. Så der har aldrig været nogen problemer med det. Og de nogle aviser, det var måske Berlingske Tiden så, der var? Jeg tror, vi både havde Berlingerne og Politikken. Ja. Men på det job, min mand havde, der var der også aviser, så resten var der, ikke? Ja. Vi skal lige have tidsbillede af stranden på det tidspunkt, det er altså i 60'erne. Hvad forretning lå der derude dengang? Der lå slagteren, Nielsen, og så lå der, hvad lå der mere, så lå der Jespersen. Jespersen? Eller Espersen, ja. Og så kom der jo de der forretninger med bageren, med låhals og en købmandsforretning efterhånden, ikke? Det var, hvad der var. Var det ikke bank også? Jo, der var vist en bank. Det er vist rigtigt, men den må jeg så indrømme, den benyttede vi ikke, vel? Det er fantastisk, at der var så mange forretninger dengang, ikke? Jo, alligevel, ikke? Og nu der, men det er jo en fantastisk udvikling, der er sket, ikke? Nu ligger der kun en køreskole og en ejendomsmeldefirma på os. Ja, det er rigtigt. Og måske også en dameforsør. Der ligger vist også en dameforsør, tror jeg nok, ja. Men efter de har lavet de der bum, så kører jeg ikke den vej så meget. Nej. Bliver det... Kai blev syg. Ja, desværre. Han fik nogle blodpropper og døde i 1965. Så skulle du sige, at tegne som jeg blev meget vred over, at han døde, det må jeg sige. Ja. Men det er jo før det der, at ja. De fik skideballer der. Ja. Hvorfor de også er tarvelige at døde ja, der. Det er jo nemlig det, fordi vi havde haft 10 år, dejlige 10 år sammen. Det var også at starte en masse både politiske og danseskoler. Ja, og der stopper jeg af. Gjort med det samme med mine danseskoler, ja. Og måtte søge. Jeg var så ansat i det samme firma, som min mand var, men kun arbejdede hver anden dag. Og det måtte jeg også stoppe, fordi jeg måtte have noget hver dag. Men der skete jo nogle forandringer. Men der skete så et helt anderledes liv for dig der? Det gjorde der. Dels blev jeg ansat i børneforsorgen, og så kom jeg ind. Du sluttede altså i Ishøj med børnene der? Ja, og så blev jeg ansat, for jeg søgte en stilling i børneforsorgen. Og der blev jeg ansat, og samtidig med, så fik jeg et tilbud om at undervise udviklingshemmede i dans. Og det, synes jeg, var en meget, meget spændende opgave. Vi taler om København ude her, ikke? Eller København? Det var i København. Det var i København. Og det var en meget spændende opgave, synes jeg. Og det er jo så det, jeg stadigvæk beskæftiger mig med. Ja. Men vi har mange facetter i det der, at vi skal lige have faktisk berørt dem der, de forskellige. Jeg ved, du har både kommet på Sankt Hans og Svaneparken der? Ja. Sankt Hans, der havde jeg en ung fyr, som gennem mit arbejde, fordi jeg jo sidde som familievejleder i Valby, altså i København, hvor jeg arbejdede på Socialcenteret.
og arbejder stadigvæk. Men der havde jeg en, jeg skulle besøge og sørge for, at alt gik, som det skulle med ham. Ja, også for at beskytte ham, eller for og at beskytte for at hjælpe ham og beskytte ham, ikke? Ja. Og så i Svaneparken, der arbejder jeg nu oppe og har nogle af de der udviklingshemmede i gymnastik. Hvor flere af dem er jo kørestolsbrugere, men det går fint. Og det må jeg sige, det var noget, jeg begyndte på sidste år. Og det var også en udfordring for mig. Nej, det vi taler om nu og skal tale om, nu er det lønnet, og nu er det er frivilligt. Ja, men altså Svaneparken, og så er jeg jo med i noget, der hedder SUKA, specialunderviser i Københavns Amt, som er et lønnet arbejde, hvor jeg så underviser også i København, i dans og i gymnastik, og hver dag næsten, ikke? Jeg forstod på dig, du er optaget altid, eller du er ikke optaget nu, for nu er det fredag her. Det er den eneste dag, jeg er fri, det er fredag, lørdag og søndag. Det må jeg sige. Ellers har jeg undervisning med handicappet, ikke? Udviklingshemmet, som man også siger, ikke? Så har du tænkt om, du bliver sekretær? Inden for det der, at du har rejst med rundt og etableret nye skoler? Ja, det har jeg jo været med til, fordi jeg synes, at de skal hjælpes. Det var altså børneforsorgen, eller? Det var børneforsorgen, ikke? Og der var vi jo nyuddannede lærere, pædagoger. Så skulle de have en uges kursus, og der rejste vi rundt i København eller i Danmark, for eksempel op til Herning, Sønderborg og Helsingør, hvor vi så de fik en uges uddannelse indenfor, selvom de var færdiguddannet, for at vide, hvad det var for noget, det hele drejede sig om. Og der var jeg så med som sekretær, som jo var meget spændende i øvrigt. Ja, der kom du også mere og mere ind i det på den måde, ikke? Absolut. Og det gjorde jo også, at man udviklede sig mere indenfor, ikke? Jeg har forstået på dig, det er faktisk det, at din store kærlighed, den er til de svage i samfundet. Det er simpelthen til dem, ja. Og derfor kan jeg slet ikke holde op. Nej, men det dør mig også at holde op. Ja, det tror jeg også på. Du skal bare fortsætte, Birte. Jamen, det gør jeg. Det tror jeg også på, i hvert fald. Det er sådan set bedre døde op i Svaneparken, hvor du var på besøg ind, end at sidde hjemme i sofaen med glas i hånden og dø. Det kunne jeg simpelthen ikke, vel? Fordi jeg ved, hvor meget det betyder, og hvor mange glæder du har. For det har du virkelig. Ja, det er klart, du får... Men så er nogle udviklingshemmede, de er jo bare så glade altid, ikke? Nå, alligevel, så lavede du lidt også i Ishøj til sidst, har jeg forstået, eller til sidst, det er de senere år. Du havde noget børnehold i gymnastik, eller er det mange år siden? Det er nogle år siden, ja, fordi så kom jeg jo ind i Ishøj Gymnastikforening, og der havde jeg nogle børnehold, som jo i øvrigt var vidunderligt dejligt. Altså den, der ligger nede i idrætscenteret? Jamen, det var ikke i selve idrætscenteret, det var på en af skolerne. Jamen, du sagde Vibeholmskolen, ja? Ja, Vibeholmskolen var det. Der havde jeg så to børnehold nede. Plus at jeg så havde nogle voksenhold oppe i selve hallen deroppe. Motionshold med damer, som jo var så sjovt og så dejligt. Det var også en gang om ugen, så du havde? Det var hver mandag aften, ja. Det var rigtig dejligt. Jamen, der er masser af ting. Du har også været i, du laver også noget i Rødovre. Ja, det er noget med udviklingshemmede. Igen udviklingshemmede? Ja, der er jeg hver mandag og torsdag, hvor jeg også underviser i gymnastik fra klokken 9:30 til 11:30, ikke? Med udviklingshemmede. Det er Frederiksberg Kommune, der har et center derude. I Rødovre? Ja. Nå. Hvor altså, der er nogen, der arbejder derude, og der er nogen, der sidder så i noget aflastning også, ikke? Så på den måde, så gør vi gymnastik ind imellem. Du har også snakket om Enghave Plads med udviklingshemmet. Ja, der har jeg undervisning om mandag aften. Du bliver ved. Mandag aften, der underviser jeg i dans, square dance, folkedans og også almindelig dans. Det har de med også, ikke? På en skole derude på Enghave Plads. Og der har jeg 25 elever. Og det er bare rigtig godt. Jeg kan jo ikke rose de der udviklingshemmede nok, for de er bare så dejlige. Jamen, de er jo selvfølgelig også glade for dig, ikke? Jamen, det er de da sikkert forhåbentlig. Men det er de. Jamen, har de ikke givet udtryk for det? Jo, jeg får mange. For mange gange, de holder sig ikke tilbage, vel? Altså. Nej, man bliver krammet, og man bliver løftet, og man bliver det hele, ikke? Og når man har fødselsdage, så kommer de med blomster, og det er jo så rørende sødt, så. Ja. Du har sagt noget om Valby, det har vi slet ikke brugt os. I Valby, der sad jeg jo i... Jamen, der er nu med 40-tidspensionister. Ja, jeg har jo arbejdet i Valby Socialcenter, og der
fandt jeg ud af, at der var nogle førtidspensionister, der trængte til at få rørt sig lidt. Så dem har jeg stadigvæk hver onsdag, også fra klokken 9:30 til 11:30, hvor vi gør gymnastik. Og så slutter vi med en kop kaffe bagefter. Lidt socialt samvær. Og hvad er det med Bakkegårds Allé? Bakkegårds Allé, ja, det er noget nyt, jeg har begyndt på her for et års tid siden. Det er en institution, som også Frederiksberg Kommune har, hvor de bor på stedet. Er den, der ligger lige ved Carlsberg? Bagved, ja. Og der gør jeg også gymnastik med dem. Det er torsdag aften, ikke? Og der har jeg en 12 stykker til gymnastik hver torsdag aften. Og de bor så på stedet og får rørt sig lidt ind imellem, ikke? Så mangler vi kun af onsdagen. Hvad laver du om onsdagen? Der er nu med et lille barn. Der har jeg jo et lille barn. Dels har jeg jo så mine førtidspensionister om onsdagen. Og så har jeg fået et job også fra Valby om at hente et barn i vuggestue sammen med dens mor, og hvor barnet er hjemme hos moren i 3 timer. Fordi dels kan mor og far ikke tale sammen, og dels er moren ikke helt rask, så jeg skal sidde og være der. Men jeg vil sige, at jeg vil ikke overvåge, men jeg er der bare. Men selvfølgelig overvåger man på en eller anden måde, ikke? Og så når det er sket klokken 5, så kører jeg barnet ned i barnevognen, eller tager barnet ned i barnevognen, kører den hjem til faren, som også bor i Valby, ikke? Og så går jeg tilbage og henter min bil og kører hjem, ikke? Det er utroligt ulykkeligt forhold, ikke? Det er uhyggeligt, men jeg har jo set mange af de der forhold. Og jeg er jo lidt berømt i Valby med, at det er mig, der fjerner børn i Valby. Det har det været før i tiden, ikke? Derfor er det også utroligt godt for dig, at det er Københavns Kommune, du gør det ikke i Ishøj. Det kunne du ikke lade sig gøre, vel? Det skal være en fremmed. Ja, det skal det jo, men altså, det var jo på grund af, at jeg er ansat der, ikke? Jo. Så, ja, men det er rigtigt. Men, og så har jeg samtidig med 3 familier, som jeg sørger for og ser, at børnene har det godt og sådan noget, ikke? Er det også nogle udviklingshemmede, eller? Nej, det er normale. Ja. Men det er sådan noget, man skal, hvor man er lånt ud til, og det er så Valby, der har arrangeret det for mig, ikke? Hvor jeg besøger familierne en gang om ugen, ikke? Altså, kommer du bare lige, eller ved de, at du kommer? De ved, jeg kommer, for at de skal være hjemme. Så det ved de altid, ikke? Hvordan er det? Jamen, det er jo dejligt, men hvor den ene familie er der nogle meget store problemer i, men vi får dem løst hen ad vejen. Så hvor jeg også har anbragt det barn, ikke? Vi er ikke berørt ret meget det der med Tivolis legetante. Nå nej. Da jeg var sådan en halv stor pige og gik i skole og i sommerferien, hvor jeg så ikke var i Sverige, for jeg var jo meget i Sverige og holdt sommerferie hos min mormor og morfar. Men så fik jeg et job derinde som legetante. Tivolis legetante, som der var nogle legeting, børnene kunne bruge. Og så om eftermiddagen fra klokken 2 til klokken 4, der legede vi rundekreds, hvor vi legede forskellige børneleje, og hvor børnene blev klædt ud, ikke? Det vil sige, at forældrene, de parkerede børnene, og ja, gik de også spise frokost, for eksempel, eller et eller andet? Vi havde ikke ansvaret for børnene. Nå. Det blev der meddelt, hvis det var, at en mor kom og sagde til mig, at jeg går lige hen i spilleautomaten, eller hvad jeg nu gør, ikke? Jamen sagde jeg, jeg kan ikke passe dit barn. Jeg er ikke ansat til at passe det. Vi skulle bare få nøje af børnene, ja, og lege med dem. Skulle også være mange flere, fordi skulle have... Ja, vi var kun 2, ikke? Ja. Legetante og mig, ikke? Som jo var også en spændende tid. For det var jo også delt under krigen, at man havde det der i Tivoli, ikke? Og det er synd, man ikke har det nu, synes jeg. Der er mange børneleje, man ikke rigtig får dyrket. Der er også noget, du har været i lege til det her for... der er juletræ her ved Strandgårdsskolen. Ja, det er altså også... Er det i år eller sidste år? Det eller? Har jeg været flere år. Og det er altså Ishøj Gymnastikforening, hvor jeg så er med og leger med børnene sammen med alle et orkester, der også er der, ikke? Og så leger vi jo de forskellige børneleje. Ja. Og det er jo dejligt at få dem genopfrisket lidt, ikke? Kender børnene de leje det, eller dig, der har... Jeg synes, de kender dem meget godt efterhånden, ikke? Men der er måske også mange, der går de næsten alle sammen går i institutioner, ikke? Det tror jeg, der er. Og så lærer de på den måde. Ja. Men jeg kender jo ikke rigtig børnene, desværre vel. Men der er jo mange, der kan godt finde ud af det. Det synes jeg går fint. Bliver det for nogensinde tid til at tage på ferie? Ja, jeg rejser jo hver år
til Garda, sammen med nogle meget, meget gode venner, jeg har. Og der rejser vi derud i 11 dage, og det er jeg meget glad for. Hvor mange år har du gjort det? Jeg tror, det er 5. gang, vi skal derned nu. Og skal også i år her? Jeg skal afsted i år igen, ja. Så det er jeg meget glad for. Rejser du andre steder hen? Vi har været lidt rundt omkring. Vi har været i Wien blandt andet, ikke? Men jeg har også sammen med en anden veninde, jeg har, hvor vi har været i Moskva og Leningrad. Men det var også en, der dansede, så vi var inde og se ballet. Det var det, vi mest rejste over for. Ikke? Og selvfølgelig se de ting, der er at se i Moskva og Leningrad. Ikke? Ja. Det er også berømt for balletten, ikke? Ja, det er jo den bedste af den bedste. Ja. Nu skal vi til at, og vi er ikke meget tid tilbage her, vi skal lige have afrundet det, kraftigt afrundet det. Du har nogle utroligt gode naboer, siger du? Det har jeg. Hvem er de gode naboer? Ketty og Erik, og de bor i nummer 70, hvor jeg bor i 72, og de er usædvanligt søde og hjælper mig med så mange ting. Hvis der er noget, jeg er ked af, det kan jeg godt, så kan jeg ringe ind og sige, ved du hvad, det her, det går ikke. Nu må der ske noget. Så kommer de straks over til mig og hjælper mig, og Erik er så sød, han klipper min hæk, og det er jeg jo usædvanligt meget glad for. Ikke? Der er sådan en hul i hækken ind til den? Altså, nej. Er det der, hvor avisen kommer ind? Ja, nej, det er det ikke. Nej. Der er ikke noget hul i hækken. Det, jamen, det var kun lige til avisen der? Med ja, nej, men vi bytter ikke avis. Nå. Det er kun, så går man udenom, eller man ringer sammen. Ikke? Ja. De er usædvanligt søde, det må jeg sige. Og det er jo også blandt mine venner, der er de jo med, og vennerne er jo også meget glade for dem. Så jeg synes, vi har det rigtig dejligt, og det er en stor hjælp. Og så går jeg jo tur med deres hund hver dag, og hvor, det nyder jeg også. Ikke? Hvor går du hen af? Så går jeg ned til det grønne område dernede. Det hedder Sivne? Det hedder Sivne, okay. Så går jeg derned, ja, og går med hunden sådan cirka 3 kvarter. Og det er jeg meget glad for, for det er ligesom at koble fra. Ja. Nu har du været til det og undervist der. Så går du ud og går en tur. Ja, det er også et skønt område, ikke? Ja, det er jo et lækkert område. Og som det har set ud i siden middelalderen, det er sivområde, ikke? Og rør, ikke? Jamen, det er jo det, der er så fantastisk, ikke? Hvis ikke man lige ser på de moderne broer derovre, men altså, ser man parallelt med, så er det de gamle. Jamen, jeg synes, det er fint alligevel, ikke? Jeg synes, det harmonerer godt ind i. Hvorfor går du med hunden? Hvad er det? Er der hundeelsker? Jeg kan godt lide hunde. Jeg har jo selv haft nogle hunde, ikke? Men jeg synes, jeg er blevet lidt for gammel. Så kan jeg låne den, og jeg passer den jo også, hvis de rejser på ferie eller sådan noget. Ikke? Og det, vi har det godt sammen også. Vi skal nok lige berøre hundens forældres, dems, Ketys arbejdsplads. Ja, Ketty arbejder også for udviklingshemmede herovre i, over for gamle, hvad hedder det? Industrikvarteret? Inde i industrikvarteret, ja. Der arbejder hun også i sådan noget aflastning. Og så der kommer jeg jo også over en gang imellem, og især når der er fester, for jeg synes, man skal absolut støtte sådan nogen. Ja, hun går ture til stranden hver dag med... Hun har dem også hjemme, og hun går også ture med dem til stranden, og hvor de er hjemme og sidder ude i haven, hvor jeg så også har været med derude over, når jeg hører, de er der. Og så skal vi danse lidt, så tager vi, hvad hedder det, den der frem, og så danser vi lidt rundt, ikke? Så vi har det meget hyggeligt ind imellem også, ikke? De er bare dejlige. Der er nogen, du har fået bil, eller jeg tror, der er bil, altså, men det har du så altså ikke haft? Nej, da min mand var syg, der havde jeg ingen bil. Eller jo, vi havde bil, men jeg kunne ikke køre den, for jeg havde ikke noget kørekort. Nej. Og det interesserede mig ikke. Og så måtte jeg jo til at få et kørekort, og det fik jeg så. Så nu har jeg jo så haft et par biler, ja, og jeg har en nu. Og det kan du kun være med den aktionsradius, du har? Nej, fordi, også fordi jeg skal have forskellige bolde, og jeg skal have ting og sager med ud til undervisningen. Ikke? Det tager jeg jo selv med. Ikke? Hjemme på de natbord, ligger der nogle dameblade, der flyder derhjemme, eller ligger de pænt i orden? I natbord, der er det dameblade, det må jeg give dig ret i. Men ja. Jeg læser meget, men det er ikke i sengen. Jeg læser mange bøger. Og som jeg så køber selv, fordi jeg har nogle venner, der har haft en boghandel, og det kommer mig lidt til gode. Ikke? Ja. Så du læser meget? Ja, jeg læser umådeligt meget. Og i øjeblikket er jeg for øvrigt i gang med en af Leif Davidsen, og det er meget spændende. Jeg tror, Dostojevskijs sidste rejse, det er et skib, og det handler lidt om den periode, hvor jeg var derovre i Moskva,
Han er meget, meget spændende, synes jeg. Og du er altså ikke spurgt politisk interesseret her? Ikke meget, nej. Det må jeg indrømme. Hvordan er det at bo i Ishøj? Jeg er glad for at bo i Ishøj. Jamen, så siger man jo det. Nej, jeg er glad for at bo i Ishøj. Jeg synes, det er udmærket. Det har bare udviklet sig uhyggeligt meget, det må jeg sige. Ja, det var ikke det Ishøj, der var i 1961. Det var det bestemt ikke. Der var jo ikke noget på den anden side af Køgevejen. Nej. Men altså, det er jo tiden, der gør sådan noget, ikke? At det udvikler sig. Men der kan man sige, hvor du bor, der bor det bare. Og det, ja, det er jo dejligt, ja. Fordi der er grønne områder. Ja. Ikke? Du bor sådan set også utrolig godt ud fra en vej, hvor du kan sådan set faktisk se til stranden. Jeg har virkelig lukket ned til stranden. Ja. Og når træerne eller bladene er væk fra træerne, så kan jeg jo rigtig se nedad. Ikke? Ja. Og så ser du om sommeren grønne områder. Ikke? Jo. Grønne haver og sådan noget. Er du haveinteresseret? Jeg holder min have, ja. Det gør jeg. Så det kan jeg godt lide. Jeg er glad for det. Det er også motion, og du er ude i luften. Ja, for 40 år siden, tror jeg, der var med til at plante dine blokkerne op i din have. Eller, det er rigtigt. 39 år siden. Ja, det er rigtigt. Det var mens vi havde fru Friis gardneri over på den anden side af gaden. Ja, min mor havde planteskolen. Ja, det er din mor, ja. Og der var du med til at plante, og jeg kan huske, vi plantede den der, og både sagde fadervor og alt muligt, for at træet skulle gro, og det gjorde det også. Ja, det var flot. Desværre er det så fjernet nu, ikke? Jo, men altså. Det gav for meget mørke i. Det har signaler der, ikke? Ja. Og så må det væk. Men det er også det, man skal i en have. Der skal man jo plante og fælde, og så nyt hele tiden, ikke? Ja, det er jo rigtigt. Birte, du ser godt ud, men hvordan er det med helbredet? Det er fint. Jeg har heldigvis 7/13 ingen skavanker, og det, jeg er jo lykkelig hver dag. Jeg kan både gå og snakke og bevæge mig i det hele taget, ikke? Så det har jeg ikke sådan problemer med, gudskelov. Vi har da noget, vi har glemt at tale om, tror du? Det siger du garanteret om 10 minutter, når vi sidder ude bagved. Det er da nok muligt. Jeg synes, jeg har været det hele igennem, har jeg ikke? Og Birte, nu har vi talt i 48 minutter, ikke? Okay. Og så går vi over og kigger op på kamera 3, ikke, Birte? Og så siger vi tak for denne gang. Vi håber, vi laver en anden udsendelse, og det gør vi. Tak for denne gang.